sammen. Og ja, i dag skal jeg også lave en infovideo. En info-update, fordi at jeg har ikke lavet særlig mange videoer her på det sidste. Og det er simpelthen fordi, jeg ikke har haft tiden til det, og lige nu har jeg det ikke så godt. Så det er simpelthen bare noget, det må jeg virkelig undskylde. Fordi at det er slet ikke meningen. Jeg vil rigtig gerne lave videoer og alt det der, men jeg har bare ikke tiden til det lige nu, fordi at jeg har godt skuespil hver aften, lige for nu her af. Og vi har snart forestillinger og alt muligt, og det dur ikke. Så jeg kan simpelthen ikke lave nogle videoer lige foreløbig. Så undskyld på forhånd, og undskyld for nu. Og I skal i hvert fald bare regne med, at den næste video, der kommer, det bliver nok min julekalender. 1. december. Og det er jeg også meget ked af, men jeg kan ikke gøre det anderledes lige nu. Der er simpelthen bare lige nogle ting, der er lidt vigtigere. Så ja. Men vi ses i næste video, og håber I nød den. Det gjorde jeg sikkert ikke. Ja, men det er lige meget godt så. Men husk like, kommenter og abonner, og så vi ses i min næste video. Og husk, less is more.